Kunne du ikke smutte ind på nettet og se, hvordan jeg kommer ud af Vidanjørserne af stillingen? Det skal gå hurtigt. Det gør det også. Lige nu kan hun få bredbånd for 0 kroner i oprettet. Det kunne Camilla til at militere lidt over den der, hva'? Lige nu har vi et særtilbud. Er du TDC Fastnet-kunde, kan du i 6 måneder få ubegrænset TDC bredbånd for kun 99 kroner om måneden. Bestil nu for 0 kroner. Ring 80 80 0500 eller klik ind på tdc.dk. TDC.